jeg lige kommet ind i min vinterdel, og nu kan jeg forårsruller. Hvordan trækker jeg så vejret? Det smager medicin. Emma tager her. Okay, vil I være med til at knipse? Ja! Hej, jeg hedder Victoria, og velkommen til min kanal. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Så i dag har jeg to af mine veninder med. Det er Sofie og Emma. Og i dag så tænkte vi, at vi vil lave en taste test. Fordi hvis I ikke allerede ved det, så har jeg jo været i USA og købt en masse specielt slik med hjem. Hvis I kan lide den her video, så glem selvfølgelig ikke at give den et like og abonnere på min kanal. Og så håber jeg ellers bare, at I vil nyde den, og lad os komme i gang. Okay, hvad skal vi starte med? I gæster, I bestemmer, hvad vi skal starte med. Jeg tager også ikke kardemomme. Det er sådan lidt eller en hindbær, sådan lidt bare med andre smag end hindbær. Skal vi så starte med den? Ja, det her det er med halv og halv, så det er sådan, den ene den er sugar cookie. Men den anden side den er i hvert fald sådan med brownie. I'm very excited for this. I USA så spiser de det til morgenmad. Hvad? Ja. I am moving! Så vi lige med den, så det var grimt, den var sådan. Okay, er I klar? 3, 2, 1. Det smager ikke af noget. Nej. Det smager af brød. Sådan brød, der lige ligger lidt for lang tid åben. Det bliver lidt tørt. Ja. Brød, det er god brownie mit. Jeg kommer også lige til den. Ja. Det smager faktisk meget godt, men ikke den anden side. Okay, jeg tror, jeg giver den 2,5. Jeg tror også, jeg siger jo, 2,5. Jo. På basis af brownie, så var den rigtig god, så 3. Ja, der kommer lige her med. Okay, jeg er glad, Emma. Okay. Jeg er virkelig glad, Emma. Jeg vil rigtig gerne smage de der hot tamales. Jeg synes, jeg har noget mere med. I am ready. Vi skal gøre sådan der. Sådan der. Sådan der. Okay, det prøver vi. Ja, fordi at kanel er faktisk kun en luft og ikke en smag. Men hvordan trækker jeg så vejret? Gennem munden. Ja. Ej, ej. Så der er nogen, der gider skrive en kommentar, hvordan man trækker vejret, så det var rigtig dejligt. Hvor er det dumt, så nogen har sagt. De er helt røde. De ligner de der. Dem har... Ja, de er helt kastet på parken. Ja. Og så kan I slæbe. Er det krænket? Man kan godt først smage, når man er sådan... Hvad er det der? Det smager dårlig jul. Ej, lej. Hvordan kan du spise det? Det smager meget godt. Det smager virkelig dårlig jul. Jeg giver dem 5 glade Sofia. Ikke glem. Rigtig sur, Victoria. Jeg ved ikke engang, om jeg vil give den en hel, for jeg synes virkelig bare, at det var ulækker. En minus, Victoria, en minus, Emma. Vi skal lige virkelig cute den her. Okay, vil du forklare, hvad det er? Jeg tror, det skal være pittemusser. Og så lige hjælpe på, hvad jeg har. Eller også en kyllinger, men det er jeg ikke helt sikker på. Hvor mange kyllinger har du set med så langt øre? Det synes du da svært. Jeg kan ikke tænke om det. One eternity later. Ej! Så er det sammen? Ja. Ej, de er virkelig mushy. Ej, jeg glæder mig så meget. De er virkelig bløde. Vi gør lige sådan der. 3, 2, 1. Fuck, de er delicious. Ej, hvor smager det godt. Fuck, de er gode. Ej, vi synes, de smager så meget. Smager bare som sådan en virkelig, virkelig blød skumfus, og det er lidt for meget sukker. Ja. Perfekt beskrivelse, ikke? Jeg tror, jeg giver dem 2,5. Jeg synes faktisk ikke, det var fantastisk, så 2. At jeg er meget, meget glad. Så er jeg meget glad i mere. Nerds Row Easter Edition. Ja. Soft and chewy. Ej, hvor ser de spændende ud. Okay. Kan I godt gøre det? Det er jo meget mærkelige ting, der er blandet sammen. Vingummi og så er den sådan crunchy på samme tid. Jeg synes, det var sådan lidt. Jeg kan godt lide den. Jeg synes, den smager godt. Ej, den er jeg ikke glad for. Men alligevel kan jeg ikke lide vingummi. Ja, same. En glad Sofie her. Jeg tror, jeg giver den 3,5. Nej, jeg kommer op på en 4. Det her, det tror jeg, jeg gør. Eftersmagen er nemlig rigtig god. Ja, eftersmagen er mega godt. Okay, de her de hedder Bunch Crunch, tror jeg. Jeg tror, det er læk eller malteser. Ej, hvor skuffende, jeg havde regnet med, at de var større. Det havde jeg også. Det er fucking lækkert. Det ligner lidt popcorn overtrukket chokolade. Er I klar? Det ligner, og kaste den bare i munden. Okay, kaste den ind i munden. Ej, jeg gør bare sådan der. Nå. Okay, ja. Kæmpe du sige dem chokolade? 3, 2, 1. Er det med? Mange?
Prøv at lige smage faktisk ret godt. De smager godt. De smager meget godt, ja. Jeg tror, jeg giver en 4. Og gør den 3. Nej, jeg er på en 4 også. Raspberry, lemonade, liquid water, en hazer. Altså saftevand. Jeg tror, det skal være en halv spiseske. Det går vi lige og gør, og så er vi tilbage igen. Ej! Al! Al! Ah, det sprøjter, det sprøjter! Faktisk er pænt. That's so cool. Det ser så giftigt ud. Ja. 3, 2, 1. Og det er sådan lidt semi-stærk. Jeg får mere. Jeg synes, det smager godt. Jamen, jeg ved det ikke helt. Ej, den er meget, den er lidt hardcore, når den er lidt. Vil du smage mine i sædet? Ja. Jeg føler lidt, at det var det her sådan i flydende form. Ja. Bare ikke sur, men sådan, smagen er det bare uden det sure. Ja, det synes jeg. Hvis det giver det. Den var lidt stærk. Jeg tror, jeg vil give den 1, Sofie. Hvad vil give du? Halvanden, Emma. Jeg tror, jeg giver den 2,5. Hvad skal vi smage nu? Skal vi tage med Oreo. Oreo. Med mint. Men det er sådan en bar. Det er en chokoladebar. Oh. Så det er ikke sådan helt... Okay. Ja, ja. Hvad har så snakket om, hvilken ved vi var? Ja. Ja. Kæmpe sjov, den indlede I bare. Jeg var en valnød. Emma var en pistache. Ja. Jeg var en pistache. Du var rigtig nødvendig. Jeg ville gerne være en pistache. Ja, jeg skal pistache. Ja, det gør jeg også. Åh! Er det helt åbent dernede i? Det lugter det der, hedder det ikke after 8 eller sådan noget? Jo. Emma tager bare lidt. Du sidder bare kære. Ej, hvor er de flotte indeni. Jeg får lidt tårer i øjnene, bare at have dem i nærheden. 3, 2, 1. Den er mere sur, den her. Jeg synes overhovedet ikke, den er sur. Den smager medicin. Jeg synes, det smager fuldstændig ens. Jeg kan ikke lide konsistensen. Jeg kan ikke lide farven. Nej, smagen. Det er bare en lang video, der griner af hinanden. Okay, den her gang, det er bare mig, der er dum. 3, 2, 1. Den her smager faktisk af grønt æble. Ja, det gør den. Men den smager ikke særlig meget. Mm. Man kan godt synes, der er et lille twister-agtigt. Mm. Så jeg synes, de smagte godt, men de var skuffede, så jeg tror, at de giver den sådan 1,5. Jeg giver dem 2. For jeg kunne godt lide den grønne. Simpelthen kun én ting, og det er den, vi alle sammen har ventet på. M&M's. Det er M&M's med jalapeno. Yes. Men jeg tror faktisk, det kommer til at smage godt. Emma har allerede kagebrød. Jeg har allerede gået. Jeg har altså drukket det. Det går. Det går nok. 3, 2, 1. Det er tyk, mand. Det smager ikke noget. Jo, nej. Jo. Det er min hår i landet. Det smager slet ikke jalapenos. Prøv her. Det smager af helt normalt M&M's, men det er stærkt i munden. Nej. Nej, nej! Det smager slet ikke af jalapenos! Jeg synes, det er stærkt i munden. Åh, oh, mælk! Mælk, min mælk, mælk. Nu tager jeg det her klomsoft, mand. Ej, var det skuffende? Nej, det er ubehageligt. Du er så kold, Sofie, i sådan noget.
jeg giver den 5 meget sure emmer. Nej, 4 meget sure emmer, for det var trods alt ikke Instagram. Som hvad? Som den der mente halløj. Altså, jeg giver M&M's minus 1, fordi den simpelthen var så skuffende. Jeg giver dem 1. Så det var alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I har nydt den, og I måske bare synes, det var en lille smule lige så sjovt, som vi har sendt, fordi vi synes i hvert fald, det var rigtig sjovt. Hvis I ikke allerede gør det, så glem selvfølgelig at abonnere, og så kan I også lige følge os alle sammen på Insta. Sofie Holmberg, min underscore. Og jeg hedder EmmaOlsen.dk. Ja, godt, så kan I lige smutte ind og følge os alle sammen. Det bliver vi glade for. Jeg håber ellers bare, at vi har i hvert fald nydt den her video. Men helt klart. Jeg håber, at I har nydt den her video, og vi ses igen i min fremtid. Hej! Life is so long